Der ligger han der. Og så skyder du bare nu. Så kan vi ind. Jeg giver det point på. Så for fanden er scenen den. Det er igen. Ej. Kom så. Res det nu. Res det nu. Kom nu. Ja, godt. Ja, sådan. Og fanden på tiden. Lige startet, ikke? Rigtig skørt. Det er godt skud. Endnu folk. Hovedet på. Ej! Det ser godt ud, det der. Ja, det ser godt ud. Sakse! Ej! Spillet, ikke? Det må sige, der er efterhånden en 0-2-gruppe på en 12 stykker, der er samspil, ikke? 12-13 stykker.